Yes. I had a lot to say, but it don't matter now. Cause you got on a plane and left me back here on the ground. Everything I know will change. Hvilke nummer vil være temamelodien til en film om dit liv? Det var et rigtig godt spørgsmål. Er der noget som helst nummer, der hedder Living on the Wild Side? Så tror jeg faktisk, det ville være det. Mit liv er rimelig vildt, og nogle gange så er det sådan rimelig afslappet. Så jeg har sådan enten fuldstændig fuld fart på, eller også så slapper jeg fuldstændig af. Så det tror jeg ville være temamelodien. Hvilket scoretrick er det bedste, du kender? Jeg er faktisk sindssygt dårlig til at score. Jeg plejer altid at være ham, der bliver scoret. Så jeg plejer altid at sige, at jeg skal have et vink med en vognstang, for egentlig at fatte, at der er nogen, der er interesseret i mig. Men bedste scoretrick, jeg kender, det er min hund. Han ligner en bamse og kæmpe stor og fluffy. Det er godt, det er et super cheap trick, men han er bare det sødeste. Det, der så bare tit sker, det er, at pigerne hellere vil score ham end mig. Men han er stadig det bedste scoretrick, fordi scoretrick handler også lidt om at få opmærksomhed, og det gør han rigtig godt. Hvem eller hvad er du helt besat af? Jeg tror ikke, at jeg er besat af hvem, men jeg er besat af hvad. Jeg er rigtig meget besat af musik, i kraft af at jeg er discjockey og elsker det overalt på jorden. Og underholde folk og holde en fest og alle de der ting. Hvis der er rigtig mange, der ikke ved, det er jeg også rigtig meget besat af ski. At stå på ski og off-piste, freeride og park og sådan noget. Fordi det er der, hvor jeg slapper af og stresser af. Så det er også helt vildt med. Wakeboard om sommeren, det er sådan snowboard på vand for nogle mennesker. Så jeg har mange passioner i mit liv. Musik, det er den helt store, og så er der nogle hobbyer også. Så det er det. Hvornår er du mest lykkelig? Jeg prøver sådan set at være lykkelig hver eneste dag, fordi at jeg får lov til at leve min passion og får lov til at gøre det hver eneste dag, som jeg er rigtig glad for. Står op hver morgen og tænker, it's gonna be a good day. Det er også hårdt nogle gange, men så skal man bare, at det går meget hårdt at få lov til at lave noget, man ikke gider lave. Men mest lykkelig, det er, når jeg står på scenen, og folk er fuldstændig amok til min musik, og vi ligesom får skabt den her fællesskab, følelse omkring musikken. Og hvor folk bare ligesom giver slip og kommer ind i det her univers og har det fantastisk. Jeg er også rigtig lykkelig, hvis der lige er faldet 30-50 cm sne, og jeg skal ud og stå på ski. Så er jeg også rigtig glad. Hvem betror du dig til? På et tidspunkt havde jeg faktisk rigtig mange mennesker, jeg betroede mig til, men jeg har lige én person, som jeg bruger rigtig meget, og det er min bedste kammerat, som egentlig også agerer som min manager. Og lige på det punkt er det faktisk rigtig godt, fordi at han kender mig også personligt på nogle rigtig gode punkter og ved ligesom, hvornår nok er nok, og hvornår vi kan presse tonen, og hvornår vi ikke kan, og hvad jeg kan stå inde for, hvad jeg synes er fedt. Så ham bruger jeg rigtig, rigtig, rigtig meget til at betro mig til. Fordi han ligesom bare forstår mig på en måde, som ikke ret mange andre mennesker forstår mig. Så tror jeg altid, det er vigtigt at have den der ene person i sit liv, og så få lov til at arbejde sammen med ham. Det er så fantastisk. Det kan også være dårligt nogle gange, men skal bare altid huske, at venskab, det kommer altid før noget andet. Det har vi også sagt. Everything I know will change, but my love will always stay the same. And I won't let it run astray. Har du nogensinde drømt om en kendis? Nej, jeg får ikke så altid våde drømme. Så nej, jeg har ikke rigtig, drømt om nogen kendis på nogen som helst måde. Det er meget ked af skuffe omkring, men det gør jeg ikke rigtigt. Jeg drømmer om så mange andre ting. Men ikke rigtig kendte sig. Jeg vil ønske, at kunne, at der er nogle af dem, der er rimelig lækre, men det sker aldrig. Og det var alt for Wutterboxen med Kongsten, og nu skal boksen tilbage igen.